Emma. Vase. Det er blevet den 22. december. Jul er lige med gløk. Fuldstændig rigtigt. Og pludselig det er fredag, så det er ikke så rom. Jeg synes, det lugter lidt, det her. Nej, synes du? Jeg er jo ikke særlig stor fan af gløk. Og det er jo det, vi skal smage på i dag. Jeg synes jo faktisk, hvis jeg skulle vælge en juletradition, der skulle dø, så ville jeg vælge gløk. Det er lidt kontroversielt. Men jeg er lidt glad for, at der ikke er rosiner i. Mm. Der må bare sige det sådan. Skal den er meget klar. Sagerne. Skal vi gøre det? Nej, puha. Okay. I november var der faktisk Fynsmesterskaberne i gløk. Nede på Storms Pakhus, så tillykke til Nørregade, Iscafé og konditori. Vi skåler på det. Kalundbæks fandt også noget. Ej, det var da forfærdeligt. Ej, kuha. Jeg vil sige, at den her gløk vil ikke vinde Fynsmesterskaberne. Men det er også bare mig. Ej, det kan faktisk virkelig ikke lide. Nej. Så heller jeg en omgang saps mere da. Altså, hold da op. Ja. Okay. Det er der, vi er. Jeg synes, gløk er fint. Gløk er godt. Gløk må godt være mere varmt. Ja, den er lidt lumpen. Ja, det er den altså. Det er ikke lige min kop te. Eller så... kop. Nej, eller kop. Så herfra vil vi bare gerne sige, fyr op for den temperatur. Eventuelt skifte ud, hvis ikke man er til rødvin, så skifte ud med æblegløk eller hvidvinsgløk. Og lad være med at putte rosiner i. Nej, gør det. Lad det ligge noget rum først. Måske kastanjegløk. Det var alt for den her gang. Okay. Vi ses. Skål.